De kommer her fra Randers og vandt i weekenden Randersugens rockkonkurrence. Præmien i den her konkurrence, det var jo et ophold ude i Puk-studiet, hvor blandt andre Elton John har lavet plader ude. Er det noget for jer, en fremtid som rockmusiker? Ja, det er jo sådan noget, man kan gå og drømme om at komme på højde med Elton John og George Michael, hvem der ellers har indspillet det ude. Men det er nok lidt drømmeverden. Men vi vil da også prøve at bruge det derude til at indspille et eller andet. Om det så bliver på bånd eller plade, det ved vi ikke endnu. Tror I virkelig på, at nu der er ret mange mennesker, der går rundt med den drøm om at blive rockstjerner? Hvad er det, der får jer til at leve i den illusion, som det jo et eller andet sted er? Jamen det er en eller anden drømmeverden, og jeg ved ikke, om vi lever i den illusion, at vi engang bliver det. Det tror jeg nu ikke. Altså, der ser vi rimelig realistisk på det. Men vi giver det et forsøg. Hvis det nu kommer, succesen kommer, er I så villige til at smide alt omkring? Så er vi klar. Klar til hvad? Så er vi klar til, hvad det indebærer. Altså, I er klar til at tage alle de udfordringer, det vil give? Ja. Nu spiller I jo rockmusik, og det er der jo også ret mange mennesker, der gør, eller musikere, der gør. Hvad er det, der gør, at det stadigvæk er sjovt at spille rockmusik, selvom den er ved at være 30 år gammel? Rockmusikken har et eller andet i sig, som altid vil tiltale folk, tror jeg. Til tider bliver den kedelig, ikke? Men det kommer sådan meget i bølger. Men man vender altid tilbage til det hele jordnære, det spilleglade, der er i rockmusikken. Den vildskab, der er der et eller andet sted, den vil altid eksistere. Hvad er det så mest for jer? Er det mest det der med at komme ud og lege med drengene, eller er det at blive stjerner? Som vi har det i øjeblikket, ikke? Der prioriterer vi det højt at komme ud og spille, og her er det sjovt. Det er den højeste prioritering. Hvor lang tid har I holdt sammen her i bandet? Vi har efterhånden spillet 5-6 år sammen. Hvad er det der med at have et rockband? Hvad er det egentlig? Altså, hvad kræver det at holde sammen? Det kræver, at man kan fungere godt sammen, både socialt, men også musikalsk. Men skal man også være et tolerant menneske for at kunne takle de konflikter, der kommer? Det bliver man nødt til. Det er helt sikkert. Men der er konflikter? Ja, det er der. Der er altid skænderier i lokalet og sådan noget. Men altså, det skal også til, ikke? Det hører sammen. Hvad skal I til nu? Altså, nu har I vundet konkurrencen og får det der demobånd. Hvad skal I bruge det til? Vi vil prøve at sende det ud nogle steder. Og se om vi kan lave nogle flere jobs. Måske også sende et par stykker til nogle pladeselskaber og se, hvad de siger til det. Prøv at få noget respons på det. Tror du selv på, at det er realistisk? Jeg ved ikke, om det er realistisk, at vi får en pladekontrakt sendt med posten, men det er realistisk at komme ud og spille lidt mere. Men der er jo mange bands om de der forholdsvis få jobs, der er på den danske rockscene. Hvad er det, I kan, som andre ikke kan? Det er svært at sige. Vi er rimelig gang i den, så... Jamen, det kunne være, at vi skulle prøve at høre det så i stedet for. Værsgo, spil. Tell me, where did we go wrong? We used to face love, made each other keep going on. But now I'm falling, it's taken me away. And all the dreams that we once held tight made the best days of my life. What made the flames and you heart all burn out? There'll still be part of you left in me. But now I'm falling, it's taking me away. And all the dreams that we once held tight made the best days of my life. They're all been trying to push me down. Rooms of crying. Please someone help me out. Rooms of crying. They're all been trying to push me down. Rooms of crying. Please someone help me out. Please
arms and your heart all burn out. There'll still be part of you left in me. But now I'm fallen, it's taken me away. And all the dreams that we once held tight made the best days. Of crying, they're all been trying to push me down. Rooms of crying, please someone help me out. Rooms of crying, they're all been trying to push me down. Rooms of crying. There's a vision of you on my bedroom wall. A photograph, a dream in disguise. I try to look it out, but it won't go at all. Forgotten memory steps out of the dark, haunting me around in my lonely dream. I wanna turn, but I'm paralyzed. Not a sound is heard when I try to scream. Wonder where you are. Wonder where you are tonight. I'm losing, you can feel it inside.